Øvelse nummer 2. Afspænding af kroppen. At spænde af i hele kroppen tager kun nogle få øjeblikke. Find en siddende eller stående stilling, der er så behagelig og afslappet som muligt. Luk øjnene og lad din krop slappe fuldstændig af. Giv slip på alle spændinger i hele din krop. Foretag en dyb indånding helt ned i bunden af kroppen. Mærk forbindelsen til Moder Jord, som gør dig helt tryg, helt rolig, så du tør slippe alle spændinger i din krop. Fokuser nu på dit pandechakra, som findes lige midt mellem dine øjenbryn. Fokuser på hastigheden af dine tanker på din indre skærm lige bag din pande. Iagttag nu, hvordan din tankestrøm lige så stille bevæger sig langsommere og langsommere, indtil der bliver helt stille i dit sind. Mærk, hvordan både din krop og dit sind slapper helt af. Du er i dyb kontakt med dit inderste jeg, der hvor det er helt stille. Tag endnu en dyb indånding. Hold vejret et øjeblik og pust helt ud. Din vejrtrækning er dyb og rolig. Vend nu igen opmærksomheden på dine omgivelser og vend tilbage til der, hvor du slap. Nu helt afslappet, helt rolig og med fornyet glæde og energi.